Fordi når jeg spørger, eller vi skal til at tale om det her med studentertiden, så er det jo altså fordi, at på trods af corona, så er der mange af de her unge studenter, de, de vorte studenter, som rigtig gerne vil ud og køre studenterkørsel. Ja, og en af dem sidder jeg nemlig med her, Marie Trane. Ja. Velkommen til dig. Tak. Du er tredje gear på Aalborg Handelsgymnasium og bliver jo altså student her til sommer. Og du sidder her, fordi du har skrevet en mail til os. Fordi når du prøver at argumentere for, at I skal have lov at gennemføre jeres studenterkørsel og forskellige studentergilder. Så bliver det mødt med nogle ret negative og øh, harske kommentarer. Du bliver blandt andet kaldt egoistisk og møgforkalet og en, en Ja. Og øh, inden vi går lidt mere ind i, hvordan folk reagerer på, på dit ønske, så prøv lige at fortælle lidt om, hvordan det er, du øh, drømmer om at få lov at fejre din studentertid her til sommer. Jamen, altså, de her drømme, de er jo blevet ændret ret meget fra, hvordan de så ud for bare et år siden. Altså, i virkeligheden er jo en helt, helt anden i dag, og vi forventer overhovedet ikke, at vi kan komme ud i, på diskoteker og så videre. Men den drøm, vi nok har nu, det er måske, at vi kan få lov at komme ud og køre studenterkørsel sammen, og kan komme hjem til hinanden, hjem til de forældre, der nu har lyst til det. Og så, at man kan holde det uden dørs, og vi måske kan holde nogle mindre studentergilder sammen, også unge, der går i klasse sammen, og som alligevel går op af hinanden hver dag i skolen nu, og så kan holde nogle små studentergilder bare også sammen. Nå, så derfor mener du ikke, at det har nær så store sundhedsmæssige der er nær så stor en sundhedsmæssig risiko ved det, fordi I er vant til at gå op og ned hinanden? Ja, altså de her to meters afstand i skolen, det er bare svært at holde, det vil man også vide, hvis man selv går i skole nu. Øhm, og den her smitterisiko vil måske være mindre, hvis det kun er dem, man går i klasse med, som man så samles med i den her studentervogn. Og du har så kontaktet os, fordi du har jo luftet det her ønske flere steder, blandt andet på din Facebook-side, og det er jo simpelthen væltet ind med kommentarer. Og Du oplever at de negative kommentarer fortrinsvis kommer fra dine forældres og din forældres generation. Ja. Hvad er det de siger? Jamen altså jeg er blevet både blevet kaldt møjeung og forkælet og egoistisk, og der er også nogen der har skrevet jeg håber øh, eller dine forældre må godt nok være stolte af dig og sådan noget, altså, i altså, ironi. Ja. ja. Um, og altså jeg vil sige at, at meget altså når man stikker næsen frem, så forventer man jo også at få nogle smæk tilbage, men der er også nogle ting som der også er meget personlige og sådan noget med håber dine forældre er stolte af dig, det rammer jo selvfølgelig en. Og jeg synes godt, at man kan have lov at have nogle meninger i Danmark, uden at man skal have hets personligt imod sig. Hmm. Øhm, hvorfor tror du egentlig, at generationerne ser så forskelligt på det? Jamen altså, det handler jo meget om øjnene, der ser. Øhm, og når du er 60 år og har fået børn og er blevet gift og har fået børnebørn, så er der bare sket nogle mega store ting i dit liv. Og så kan sådan en ting som en studentuge måske se lidt lille og ligegyldig ud for dig. Men når du er 18, 19, 20 år, så, er det bare, så, så har du måske haft din konfirmation som en stor begivenhed, men der er bare ikke så mange andre store begivenheder, du har oplevet endnu. Og derfor kan man ikke helt sætte sig ind i, hvor stort det er for børn, eller blive gift, eller have op og sådan noget. Så det så er bare jo den jo næste store... Nej, om nej om man, det men ting, ting, kommer til at ske. Ja. så det er bare den næste store begivenhed, der er for os, og ligesom en stor forløsning på de her 10 år, vi har gået i folkeskole, og så 3 år, vi har gået i gymnasiet. Og en tid, som man gerne vil have lov at afslutte, inden man skal videre og flytte hjemmefra, og og begynde på voksenlivet, det er ligesom en et lidt større ting end bare den her uge, hvor man skal feste et, ligesom en kulmination på ungdom og en afslutning på den frihed, man har haft ved at bo hjemme og alle de her ting og være ung. Vi har også fået nogle reaktioner ind på på sms'er på Facebook her på aftenen. jeg vil gerne lige læse et par stykker af dem op ja. for dig. Der er en, der hedder Tina, der skriver, Jeg bliver provokeret over så mange mennesker, der ikke kan begrænse sig. Det drejer sig om et lille bitte år, hvor vi ikke må ret meget. Vi skal passe på. Så er der Maja, der skriver... Det går bare ikke. Risikoen er for stor. Tiden kommer ikke igen, og den kan ikke flyttes. Men desværre nej. Her må de voksne skære igennem. Altså, man kan jo også sige, at der er rigtig mange andre, der må udskyde ting. Bryllupper, sølvbryllupper. Der er folk, der mister deres job. Der er folk, der går konkurs. Der, det, er jo, det er så en alvorlig sygdom, at man kan dø af den. Kan du følge, at nogen måske synes, det er lidt egoistisk, at I bare gerne vil have lov at gennemføre jeres studenterkørsel alligevel? Altså, jeg kan helt sikkert følge folk, der skriver det der, og der er jo altid to sider af sådan en sag her, øhm, og jeg forstår også godt, at man, at man kalder os egoistiske, men alle mennesker er vel egoistiske til et vist punkt. Man vil altid gerne have de ting, man selv har set frem til, hvis nu man har set frem til et op eller et så osv., men, men, men jeg sidder bare i den her situation, at jeg er ung og skal til at blive student, og vi er mange, der har glædet os rigtig meget til det her, og det er derfor, at vi råber op, og så må de andre, som der har noget, de går glip af, som ikke kan udskydes, også råbe op. Men en og hvorfor er det, at I ikke bare kan feste om fire måneder? Jamen, det er jo altså det her med, at det ligesom er den her forløsning, der kommer nu til sommer. At det, det, du kunne heller ikke have EM92-triumfen et halvt år efter, der er det ligesom lidt gået af øh, rusten. Og så også det her med, at nu står jeg for eksempel og skal flytte til den anden ende af landet efter sommerferien og starte på universitetet, og der er nogen, der skal på udlandsophold, så snart det er muligt og så er det bare svært at samle en masse unge mennesker en hel uge, hvor du kan sige en konfirmation. Der kan du udskyde selve ceremonien, og så have festen osv. Men selve ceremonien for os, den er jo her til sommer, og den kan ikke udskydes. Så festen og ceremonien, det hænger ligesom lidt sammen, også med et bryllup osv. Det kan bare lettere udskydes. Det kan godt være, at du har fået mange negative kommentarer, men der er altså også folk, der, der deler de budskab. Og en af dem, der har sat positivt fokus på unge situation det er sundhedsministeren i Norge som hedder Bent Høje. han har været ude og takke de unge for at de sætter deres liv på pause han holdt en tale der gik viralt og vi skal lige se et lille klip her Som voksne snakker med om uh, næste sommer men uh, næste sommer det er for middelalderne mænd som køber karbonader der og dopapir på tilbud næste sommer findes ikke når du er ung Våren, du fyldte 14 år, ligger ikke i ro og venter på, at du skal komme. Og det er ikke muligt at vende tilbage det til sommeren, når du var 17. Og russetiden kan ikke spilles i repeat. Det er dere ungdommerne, som må også gøre ting anderledes. Dere har sat livet på vent, for at andre skal bære livet sitt. Ja, og Anne, I har lyttet med. Ja. Hvor, hvor er I henne? Er det forkælede møjeunger eller nej, nej, nej. Det er, Jeg er simpelthen på Maries side. Altså, vi er så gamle, at for os er det her corona, jeg ved godt, det betyder rigtig meget for rigtig mange mennesker, og det anerkender jeg og respekterer, men for os er det jo en lille bitte periode i et meget langt liv, og for de unge, der er det jo noget helt andet. Det er jo hele deres verden. Øhm, så jeg er helt klart på hendes side. Jeg synes, at folk, der skriver, at hun er en egoist, jeg synes lige, de skulle prøve at tage sig en lille smule sammen. Mm. Altså, de her unge mennesker, de sætter deres liv on hold fuldstændig hele deres sommer. Jeg ved godt, det er, ikke, altså, det er kun én sommer, men det betyder så meget i den alder. De har glædet sig så lang tid, fra de altså, gik i folkeskolen til den her studenterkørsel og blive fejret og have huer på. Det er ligesom 9. klasserne. Fra 0. klasse har de glædet sig til at smide karameller ud, og eleverne tid kommer heller aldrig igen. Nej, jeg er simpelthen, Marie, jeg er helt på din side. Du har siddet ikke, Chief. Jamen, jeg, jeg, altså jeg mener også, at det burde, det burde kunne gøres, altså det burde kunne lade sig gøre på en eller anden måde. Når du går åbne skolen op for de små toddler, så burde du også på en eller anden måde kunne sætte det her i en eller anden form for system, så det kan lykkes, så de her unge mennesker kan komme ud og, og få den største, første smag på livet og fejre det, og ikke, ja, det, det, det burde kunne lade sig gøre. Men er det ikke følelser og alt det her, vi selv mm. snakker om? Jo. Altså, burde tror, vi er til dem, som er de kloge, der ved jo. noget, som siger, at vi ikke de... ja. Men jeg tror, at vi har så mange kloge hjerner i det her land, at de kan godt prøve at lave en udregning på, hvordan får vi de unge ud, så de kan få lov til at fejre deres studenterkørsel. Og ja. om det er netop som Marie siger, at den samme klasse i den samme lille bus med den samme smittekæde, ja. der går rundt, og, eller kun med de samme forældre, eller opholder sig det samme sted, det må kunne lade sig gøre. De skal simpelthen ikke snydes. Det er ikke i orden. Den. Der er virkelig opbakning til dig her Mor er ikke skuffet, mor er <laughs> Er det, er, det, er, det, er det den her reaktion, du egentlig håber på at ja, få altså, ud af det oprør? Jeg har også fået en reaktion fra rigtig mange, der er blevet studenter de sidste par år, fra mine gymnasielærer og sådan noget, som der godt kan sætte sig ind i det her. Og man skal også huske på, at det er ikke kun er den her studendo, som vi er ved at gå glip af. Vi har i forvejen gået glip af vores gallerfest. Vi har også set rigtig meget frem til vores sidste skoledag, vores sidste gymnasiefester og alt det her og karneval i Aalborg og sommerens festivaler osv. Og så, så det er jo ikke kun, altså studendoen, vi er ved at gå glip af. Vi har i forvejen accepteret at gå glip af rigtig, rigtig, rigtig mange ting. Og nu håber vi bare på, at vi kan få den her ene ting. Mm. Karneval kommer også næste år, og festivalerne, men det gør studenterne ikke. Det er en hel sommer, du ser forsvinde. Det mm. det. Men der er jo så også det ved det, at du selv har en kronisk sygdom, som du tager immundæmpende medicin for. Det betyder jo også, at du selv er i risikoruppen. Hvorfor er du villig til at tage den chance? Altså, hvorfor betyder det så meget for dig? Altså, jeg har ikke noget problem med mine lunger, så på den måde er jeg ikke i risiko for at dø af det her corona, men jeg vil måske blive mere syg, end mine klassekammerater vil blive. Men så tager jeg den øh, influenza lignende, som jeg har hørt, det skulle være, øh, periode, for at få den her kæmpe store oplevelse. Så altså, hvis jeg havde stået og været sløj på min konfirmationsdag, så havde jeg alligevel også gennemført det. Øh, så så længe jeg ikke er i far for at dø, og jeg har ikke hørt noget fra min læge omkring, at jeg overhovedet skal tage nogle bestemte forholdsregler, og jeg er heller ikke mere syg end andre, så på den måde, så unge mennesker er bare lidt mere risikofyldt, kan man sige, i deres adfærd. Hvis nu I fik lov til det her, vil du så være villig til at gå 14 dage i karantæne bagefter? Det vil jeg helt sikkert, og det er jeg også helt sikker på, at mine medstuderende vil være villige til at gøre. Altså hvis vi får lov til det her, vi skal jo alligevel ikke noget her i sommerferien, kan man sige. Der er ikke nogen festival, der står og venter, og altså jeg ser i foran min bedsteforældre udenfor med afstand, så på den måde, altså man skal jo selvfølgelig ikke gå ud og, og gøre en masse ting bagefter. Det tror jeg også alle er indstillet på, hvis vi bare får lov at få den her oplevelse. Nu sidder de jo forhandler lige nu inde på Christiansborg, og vi ved jo ikke, om det her det er en del af det, de sidder og taler om, men hvis nogen af dem har holdt en pause, så har de i hvert fald hørt dit opråb nu. Og jeg kan så også lige tilføje, at vi selvfølgelig har henvendt os til børne- og undervisningsministeren Pernille Rosenkrantz-Teil, men hun havde ikke mulighed for at medvirke. Men altså, dit budskab er kommet ud til seerne, og så håber jeg simpelthen bare, at du på den ene eller den anden måde får en rigtig dejlig sommer. Tak for det. Og tak fordi du ville komme Selv tak.